og velkommen til gruppe 6. Jeg vil starte med at lave en lille indledning til vores projekt. Så der vil jeg starte med en præsentation, så vil jeg snakke lidt om vores brugergruppe, den højre hjernehalvdel, landart, vores teorier og vores forventninger til det her projekt. Vores samfundsmåde at undervise på er for det meste opbygget af ensartede typer af læringsmetoder og mangler forskelligartighed. Man har tendens til at fokusere på den venstre hjernehalvdel, og det har konsekvenser på hjernen og derved dens udvikling. Resultatet kan være, at nye generationer af unge mennesker bliver mere og mere passive. En ond cirkel vil fremkomme, da for få udfordringer giver ringere nysgerrighed, og det vil faktisk kun blive værre og værre. På det grundlag synes vi faktisk, at det vil være spændende at prøve at se, om vi kan stimulere den højre hjernehalvdel via vores valgte indgangsvinkel, som så er landart. Men det vil blive forklaret dybere senere. Vores brugergruppe. Vi blev enige om, at vi gerne vil styrke unge handicappede mennesker i alderen 16-18 år. Vi skabte kontakt til Marie Gruppeskolen i Stubbekøbing, og hvis man kigger på deres hjemmeside, kan man læse, at de lægger vægt på udfordringer, det kreative, at give sig sammenhold, et godt kammeratskab og ikke mindst den personlige udvikling. Det føler vi, at vores projekt vil give dem, da det er personen, der står med tingene i hånden, der bestemmer hvor, hvorfor og hvordan slutresultatet faktisk bliver. Den højre hjernehalvdel virker på de fleste mennesker som det billedlige center og står for det rumlige og den visuelle sansebearbejdning. Højre hjernehalvdel ses i forbindelse med musisk og helhedsorienteret tænkning og bearbejdning. Samtidig mener man faktisk, at denne hjernehalvdel står for behandlingen af flertydige og modsætningsfyldte informationer. Samtidig. Højre hjernehalvdel skulle også blive styret af det følelsesmæssige og det ubevidste. Vi vil derfor prøve på at stimulere den højre hjernehalvdel via landart. Vores mål med landart er at udfordre så mange sanser som muligt samtidig. At give de unge mennesker mere selvtillid via de stimuli, som landart faktisk indeholder. Da landart kan tilpasses i mange afskygninger eller efter miljø, er det et meget fleksibelt redskab og kan vokse, mens man faktisk udfører det. Vi synes, det kunne være spændende at se, om landart kunne åbne nye døre i de unge menneskers sind. Og vi tænker på, om gemmer der sig tanker og følelser, der ellers ikke kunne udtrykkes. Og nu til vores teorier. Vi har valgt at koncentrere sig om Gardners intelligenser. 4 af dem faktisk. Det er den kinæstetiske intelligens, den personlige intelligens, den interpersonelle intelligens og til sidst den naturalistiske intelligens. Men det vil Daisy og Linda fortælle mere om. Vores forventninger til projektet, når de kære damer tager ud på Marie Gruppeskolen, det er, at vi forventer, at de har en god tid sammen med dem, at det kan skabe en alternativ metode til den normale praksis. Og efter deres besøg, at de ligesom, hvad kan man sige, de tænker over, hvad der virkede bedst, og hvad vi kan arbejde videre på. Og vi er rimelig spændende på, om de unge mennesker faktisk kan klare de udfordringer, som landart indeholder. Så det skal nok blive spændende. Marie og Lene, de vil fortælle mere om selve processen i at tage ud i skoven, finde de materialer, som skal bruges, ligesom skelne mellem, der er mange ting i skoven. Skal det være former, skal det være farver, hvor langt inde i skoven skal man gå. Der er mange ting, man skal tænke over også med floater og sådan noget. Og til sidst, så vil en dejlig sød pigestemme komme med en konklusion af vores projekt.